Velkommen til Boligdrømmen. Vi har lavet denne brugerflade, som både egner sig til hjemmeside og som app. Boligdrømmen skal gøre processen med bolighandel mere overskuelig. Man kan logge ind via en e-mail til at starte med, og så med et kodeord, for derefter at læse og acceptere brugerbetingelserne. Der er nogle minimumskrav i forhold til køb af bolig. Vi ønsker de, som er markeret med stjerne, at de bliver besvaret, og derefter så er der nogle ekstra krav, hvor du kan gå ind og markere nogle ting, som du ønsker i din kommende bolig. Tryk her på lånevurdering for at finde nogle af de muligheder, nogle af dine ønsker, du har. Log derefter ind med NemID, hvor der også er mulighed for at logge ind med flere brugere, hvis at I eksempelvis er et par, som har en boligdrøm sammen. Låneprofil. Der skal vi se om din personlighed passer til din bank og dit realkreditinstitut, og hvordan din personlighed passer til de forskellige lånemuligheder. Årsopgørelser plus indtægter og gæld bliver taget direkte, når du logger ind med NemID. På den måde så sparer vi en del tid, men du skal selv indtaste formue og udgifter, for at give de bedst mulige forudsætninger til at opnå din boligdrøm. Formuen, altså friværdien, kan du finde ud af ved at trykke på spørgsmålstegnet under formue, for på den måde at få en gratis salgsvurdering. Hvis du ikke kan vente med det, kan du altid gå videre og indtaste din nuværende ejendom for at tjekke, hvad din værdi er på din bolig. Der kommer nu 3 tilbud fra banker, som passer til din personlighed. Tryk på det tilbud, du synes bedst om. Derefter kan du blive kontaktet af banken, hvis du ønsker det. Bankrådgiveren har dine oplysninger til rådighed på forhånd, og er derfor forberedt. Det der sker med realkreditinstitutterne nu, er, at der kommer 3 tilbud, ligesom med bankerne, og du vælger det, der passer det bedst til din økonomi. Ud fra dine oplysninger er dine mulige boligdrømme nu vist på denne side, og du kan derefter vælge at gå videre og læse mere om boligen.